skal skifte bremsevæske på den her. Først går der, at I har pillet kåben af hernede. Fordi sådan en bremsevæske her, det er en maling, hvis man er uheldig. Så har jeg lige lagt et håndklæde over, hen over tanken her. Så hvis jeg kommer til at spille noget, så kan jeg lynhurtigt fjerne det. Men det første, vi skal her. Det er altid lige åbner ned til reservoiret her. Og når vi så har det gjort, så skal vi have det gamle bremsevæske ud. Så har vi en dunk her, hvor vi kan opsamle det gamle bremsevæske i. Så har vi selve kaliberen her, og i toppen her, der har vi sådan en udluftningsbolt her. Der er sådan en lille støvhæt på her, vi lige skal have først. Og så tager vi en gaffelnøgle her. Og så har vi sådan en slange her, vi sætter på. Og så skal vi have slangen ned i reservoiret dernede. Og det ser vi, hvad vi skal. Sådan der. Jeg skulle have haft en slange over lidt længere her. Sådan der. Det jeg så gør nu, det er at gå op til selve, hvad hedder det, bremsehåndtaget. Og så pumper jeg simpelthen. Og så på den måde, der kan jeg pumpe bremsevæsken ud. Og ligesom at komme gang i, at der ikke er mere væske op, så lader vi den lige stå et øjeblik. Fordi noget af væsken, den vil jo så dræne sig igennem på grund af væksttanksprincippet, for nu er der ligesom kommet hul på. Jeg tror ikke, der kommer mere nu. Så lukker vi lige her igen. Og piller slangen af her. Det næste, der skal ske her, det er, så skal vi have den nye væske i. Og nu den bremsemaster, vi har her, der har vi en udluftningsskrue heroppe. Jeg ved ikke, hvor normalt det er, men jeg ved i hvert fald, den gamle motorcykel, eller nej, den anden motorcykel, jeg har, der sidder ikke nogen udluftningsskrue heroppe. Der har jeg haft to forskellige kaliber på, og der ikke har været nogen udluftningsskrue på nogen af dem. Men det er altså på den her. Så den skal vi have fat i til at starte med. Og så skal vi udlufte heroppe til at starte med. Og det gør jeg ved at lige sætte sådan en lille slange på her. Sådan der. Fordi når jeg så udlufter her, det gør man ved, at man pumper, det kommer vi lige til. Men så når væsken den kommer op i her, så er det luft, eller når man så har fået luften ud her, og vi så, hvad hedder det, spænder her, så har vi jo så væske stående her, det vil sige, så er luftet helt ud her. Og når vi skal starte med luft ud her, og så skal vi luft ud ned på kaliberen bagefter. Der er lige en ting mere, vi skal have klaret. Vi skal have gjort noget ved kaliberen. Så skal vi have en slange på her nede ved udluftningen til kaliberen. Og der er flere måder at gøre det på. Der er nogen, der bruger sådan en bremseudlufter med noget trykluft, hvor du så presser væske baglæns ind igennem systemet. Sådan en har jeg ikke. Jeg havde overvejet at købe den, men jeg har fundet et system, der egentlig virker rimeligt. Så den anden måde, det var det, jeg gjorde førhen. Der havde jeg en slange på her, og så ned en beholder med bremsevæske. Fordi så på grund af det her væksttanksprincip og væskers haløj, så når der kommer væske ned, så hvis der er, når væsken løber tilbage, så suger den det så op. Så vi stadigvæk ikke får luft i systemet. Men jeg har sådan set fundet en anden metode, som jeg synes egentlig fungerer rigtig godt. Jeg lige sætter slangen på her. Og så kører den op til styret. Så plejer lige at give den en strips eller lige et stykke snor lige til at holde. Og så åbner jeg hernede. Det har så den fordel, at væsken løber op igennem her.
Og så luftboblen, de vil selvfølgelig stige op af. Og så, hvad hedder det, når så luftboblen lige forbi her, når den så slipper håndtaget op, så vil det rende tilbage. Så er der kun væske løber tilbage. Det har en fordel, at jeg kan suge i den anden ende her, hvis der er, at jeg har problemer med at få gang i systemet, så kan jeg lige suge det lidt andet. Men det plejer ikke at være det store problem. Ikke på den her. Den anden jeg har, hvor jeg ikke har den her ulufters skrue op ved kaliberen, der har jeg nogle gange haft problemer med ligesom at få gang i det. Så hælder vi lidt bremsevæske hernede i reservoiret her. Og når vi begynder på det her, så er det meget vigtigt, at reservoiret ikke løber tør for, hvad hedder det, bremsevæske. Fordi gør det det, så suger vi vand ned, eller vand bare, så suger vi luft ned i slangen, og det er det, vi skal have væk. Grunden til, at vi skal have det her luft ud, det er fordi luft det kan komprimeres sammen, og det kan man ikke med væske. Og hvis man har luft i sit bremsesystem, så vil, hvad hedder det, så vil bremsen være sådan helt svampet og blød. Men det man gør her, der er man pumper ind her. Og så åbner man. Og så lukker man igen. For udluftning her. Slipper. Pumper. Igen. En enkelt gang. Der kunne jeg mærke her sidste gang, da jeg ligesom trykket ind, at, ligesom at den blev en lille bitte smule hård. Og det kan jeg også mærke nu. Nu er den ved at være hård her. Så nu skal jeg lige passe på, når jeg spænder eller åbner her, at vi ikke får det til at skyde op her. Sådan der. Så er den første del af systemet udluftet her. Så det vi skal have gang i nu. Nu skal jeg sådan set være to steder på en gang. Nu presser jeg, hvad hedder det, håndtaget ind her. Og så går jeg herned til kaliberen. Nu skal jeg tørre for at slange sig ordentligt på. Og så løsner jeg. Spænder igen. Slipper bremsepedalen. Trykker bremsen ind. Og så, hvad hedder det, løsner hernede. Så bliver bremsen slap. Spænder igen hernede ved kaliberen. Slipper bremsepedalen. Hugger bremsepedalen ind. Og holder spænding på. Eller tryk på. Og så løsner jeg for udluftningen. Og spænder udluftningen igen. Og umiddelbart så ser det ud som om, at vi har fået det luft ud, der skal luft ud nu. Den er i hvert fald sådan rimelig hård herop. Ja. Så det er det. Så skal vi have de her slanger her fjernet de steder her. Og der er det så, vi skal passe på, fordi det bremsevæske her, det æder jo simpelthen alt. Så jeg vil lige hente en klud og sådan lidt til, når vi gør det her. Så skal vi lige have slangen af her. Uden at få den lige ned på gulvet her. Spænder lige en ekstra gang her. Så med at få tørt godt med alt det bremsevæske af her. Og så skal vi have den her støvkap på igen, så vi ikke får skidt ned i. Så skal vi lige have fyldt det sidste på her, sådan at niveauet nede i reservoiret det passer. Og lille dæksel på her. Jeg ved ikke, der er bremsevæske. Der er nogen, der siger, at det skal skiftes hver år eller sådan noget. Jeg plejer at skifte hver år. Så er jeg sgu sikker på, at det er i orden. Jeg har haft motorcykler på besøg, hvor man skulle hjælpe, hvor det er sådan noget karamelværk, man skulle have ud af systemet. Det er altså ikke sjovt. Men bremsen, den er sådan set, som den skal være. Men der er en lille tricks her på falderæbet. Det er sådan en strips her. Eller et stykke tår eller et eller andet andet. Det jeg plejer lige at gøre, når jeg har lavet sådan en bremse her. Eller skiftet væske. Og luft ud. Så spænder jeg lige ind her. Lige med en strips på. Den lader så stå natten over. Fordi hvis der så er nogle små luftbobler i systemet,
Så bliver de presset sammen, og når de bliver presset sammen under pres, så stiger de stille og roligt op. Og man vil faktisk kunne mærke, når det er, at man kommer her til, at man klipper den af i morgen her, så kan man se, hvis nu for eksempel siger, at der er 3 eller 2 cm eller en fingerbredde eller et eller andet her. Når man så klipper den her op, og så trykker den ind igen, så går den knap så langt ind næste gang. Og det vil sige, at man lige har fået alt sidste luft ud. Og det er sådan set det. Hvad er det ikke at skifte, hvad hedder det, bremsevæske? Det største problem med det her bremsevæske, det er faktisk at få gang det er i hvert fald det, jeg har haft de største problemer indtil videre. Det er med at få gang i systemet igen. Lige at få væsken forbi, hvad hedder det, stempel her. Så vi kan få presset det ud i systemet. Lige til at starte med, der er den på den her Honda her, der har den udluftning her. Den anden, hvor jeg ikke har den udluftning, der har det nogle gange været et problem. Og så var det, jeg fandt på det system med den slange her, for så kan man lige suge lidt. Samtidig med, at man lige pumper lidt, lige for at få gang i det. Så. Men nu skal den stå til morgen, og så er bremsen klar til en ny omgang ude på grusvejen. Vi ses. Hej.